Hej, mit navn er René. Jeg blev inviteret herned af Splash Danmark for at fortælle lidt om strandfodboldprodukterne. I dag der vil jeg fortælle lidt om rejsestikket. Og som I kan se, så fylder det ingenting, så det tager ikke ekstra plads i bagagen, når du er ude at rejse. Her vil jeg vise lidt om, hvordan vi samler den ad. Nu skal vi bare lige have den ud af kassen her. Som I kan se, så er der et lille hul hernede i, og det er til selve stangen her, og der skal vi bruge nogle brakonøgle. Der skal vi lige finde hul. Først så kan vi lige skrue lidt fast her med hånden, og så det resterende vej bruger vi simpelthen nogle brakonøgle til at stramme med. Så sidder den godt fast. Så kan vi køre selve, hvad skal man sige, hovedet op og ned, afhængig af hvor højt vi gerne vil have det til at sidde. Nu siger vi, at vi vil gerne have den her højde cirka, så kører jeg den her ned for at spænde den fast. Så kan I se, hovedet her det kan køre op og ned, og der bruger vi igen umbraconøglen til at spænde selve hovedet fast. Så sidder den der. Og her der kan vi simpelthen, man kan rotere det her hoved til, hvordan vi gerne vil have at fluen skal sidde. Nogle gange kan det være rart at se det fra siden, eller fluen fra siden, og nogle gange kan det være rart at se det fra nedenaf. Men der kan vi simpelthen rotere den her, og når vi så har fundet det, jamen så kan vi så spænde den her op, så sidder den helt fast. Hovedet her, det har to forskellige justeringsmuligheder. Her, der kan vi finjustere den, hvor vi lige går ind og kigger her. Fint, så kan vi lige justere den en lille smule her. Og det er afhængig af, hvilke tykkelse du har på krogen. Når den så er der, så har du den her arm, som du så kan stramme det sidste med. Det er rigtig fornuftige kæber, der sidder på. Og det gør, at krogen den sidder godt fast. Så i bund og grund er det rigtig, rigtig fornuftigt stik til dig, som er ude at rejse, og du ikke vil fylde din taske op med et fluestik. Så er det her stikket, man bør at have med sig.